Halløj, og velkommen til Kahytten endnu en gang. I dag der skal vi lave en opsætning, som rigtig, rigtig mange bruger, især til potentækfiskeri, til lidt lettere træ ørder, eller hvis de skal prøve en ny form for fiskeri, eller det er det jo sådan set ikke. Det er bare noget, der har vundet utrolig stort indpas her inden for det sidste halvårs tid. Og det vi skal snakke om, det er spoons, og at du skal tune din spoon. En spoon, jamen hvad er en spoon? En spoon, det er jo et lille blink, et mikroblink, der kommer fra fra 1 gram, som er den her, og så op til 7 gram, som nogle af dem også kommer i. Og det der kendetegner en spoon, det er jo bare et fast blink, det er ikke et gennemløbsblink, som har en krog, en lille springring, og så en krog, der passer til. Og den måde, jeg så mener på, at vi skal tune en spoon, det kan du se lige her. Det, der kendetegner en at tune sin spoon, det er, at du sætter et stykke gummiarm på din krog. Det, jeg har taget udgangspunkt i her, det er B-fish fra Magic Trout, og det er Curly B-bubbles fra Magic Trout, og fra Koya, der har vi dem, der hedder Pulse, og så har vi nogle fra Gunki A, som også er super, super effektive. Det ligner sådan nogle små larver, og du kan også fiske dem på tungstenshoved, som TFT er gået all in på at bruge, og det samme er Zombie Fishing, MMS Fishing, eller hvad de her, og det fungerer fabelagtigt. Men det vi skal gøre i dag, det er at tune din spoon. Og det du skal bruge til det, det er først og fremmest en spoon, som den her, vi kan tage udgangspunkt i. Jeg mener, den kommer fra Rapture Lures af. Korrekt mig, hvis jeg tager fejl. Det er også lige meget. Den her vejer 2,6 gram og er udstyret med en super, super, super skarp krog. Og så har jeg taget et lille udvalg med her, af det du kan tune den med. Og så selvfølgelig også dem, der ligger hernede foran. Dem kan du også sagtens benytte. Men den, jeg tager udgangspunkt i dag, det er gummidyr, der hedder Puls. Det er fra Koi. Den er sort, fordi så har jeg en god kontrast til noget orange-gul. Og så en sort gummidyr. Og det du gør, blinket, det kommer jo til at ligge sådan her i vandet. Og vugge fra side til side. Og flaks rundt, som en spoon nu gør. Så du skal være opmærksom på, hvis du bruger nogen af de her gummidyr, f.eks. fra Magic Trout af, så skal de vende på en bestemt måde for at fungere ordentligt i vandet. F.eks. Curly B-bobben her, den skal vende faktisk, så det er ryggen, der er heroppe imod, for ellers så får du ikke den der gang i vandet, som Curly B-bobben skal have. Men det vi tager udgangspunkt i i dag, det er det her. Og nu kommer det så, fordi at tune en spoon, det er egentlig også fint nok. Jeg har set rigtig mange, de har bare sat en gummidyr på, og så er det ellers kastet ud, og så ligner det sådan noget halvdødt noget i vandet. Du skal forestille dig lidt, at din spoon skal have en anden gang i vandet. Selvfølgelig får den det også, bare hvis du bare jager det på. Men der er en mening med galskaben. Eksempelvis de her Puls fra Akoya, de er udstyret med sådan en lille kugle inde i midten, og den anden er riflet, den anden ende, den er sådan lidt mere fast i det. Og den riflede ende skal den væk fra din spoon af. Så det vil sige, at du tager din krog og dit gummiavn her, og så sætter du den sådan set ind i midten af dit gummiavn og fører den stille og roligt op. Og lige før kuglen den kommer, der er ligesom så et knæk i, så tager du den ud igen. Og så drejer du den rundt, stille og roligt, så du ikke ødelægger den. Så den passer til din krog. Og så skulle du gerne vende ud med noget, der er nogenlunde lige. Det gør ikke noget, hvis den har en lille bitte bue på. Men det er i hvert fald sådan, den skal se ud. Når du gør det her ved din spoon, så ændrer gangen sig markant. Et spoonblink kan sagtens være vildt og flaksende og virkelig have en rigtig, rigtig fed gang i vandet, men lige så snart du sætter en
stykke gummi for enden, så ændrer du gang i vandet, fordi du ændrer modstanden i vandet også. Det bliver sådan lidt mere rolig i gangen, kan man sige. Og den skal have en vis tempo selvfølgelig for at blive trukket igennem vandet. Og det kommer jeg også til at se, fordi jeg har taget en spoon med ind til den her, som jeg sidder og rigger til nu, og taget den med ud, og så prøvet på at lave nogle undervandsoptagelser. Det kan godt være svært at se, at gangen den er anderledes, men det kan I få lov til at se med her. Hej.